lørdag den 21. december 2024 kørte Ruskeskolen tidsspand, og vi lavede en 4-spandsrekord. Her er en video om, hvordan det hele gik til. Lige nu er det fredag den 20. december, og det er i morgen, at vi skal prøve at køre tidsspand. Samtidig med, at vi også lige skal lave en 4-spandsrekord. Det vender vi tilbage til. Men jeg har faktisk tænkt, at jeg den her gang lige vil prøve at lave sådan en lille video med nogle klip af, hvad vi laver undervejs. Så nu må vi se, hvor det ender hen. Men det jeg er i gang med lige nu, det er simpelthen at pakke alt det grej, vi skal have med, og det vil jeg lige prøve at vise jer. Jeg læser hele traileren nu op med grej, og kører det derhen til, hvor vi skal køre, for vi skal ikke køre her på min bane, for der kan vi simpelthen ikke have så mange 4-spand på en gang. Så vi skal køre et andet sted, men, og det er på den bane, hvor vi normalt træner med tirsdagsklubben. Så om et øjeblik, der pakker jeg alt grejet, for jeg kan simpelthen ikke have det med samtidig med, at jeg skal flytte ponyerne i morgen formiddag. Så se med her, så kan I se, hvad jeg har pakket, og hvor meget det fylder. Her der har jeg noget af det grej stående, vi skal have med. Det er min søn, der har bygget deres børnenes trækvogn om til en seletøjsvogn, hvor der kan hænge et antal seler på. Og så rummer den refleksdækner og værktøjskassen med værktøj til at stille stænger ind ud på vognene, bootsene og kassen med de forskellige ekstra beslag og forskellige typer af linklemmer. Så har jeg hængt resten af udstyret på min seletøjsvogn til de store seler. Og der kan være temmelig meget på den, når vi også lige hænger nogle ekstra knager på. Jeg hænger alle linerne. De er markeret op, så der står, hvilken længde de har. Sådan at det giver mening for dem, der skal hjælpe med at spænde for. Så hænger alle hovedtøjer. Vi har måttet være lidt kreative her og sætte de ekstra store linebærringe på, selvom det er ponyerne, fordi den her hest skal gå allerbærest i tidsspændet. Der kan simpelthen ikke være 5 liner det er så også kun 4 liner i øjerne, hvis det er de små øjer. Her hænger flere seler, flere hovedtøjer, og der kan altså hænge 4 stavseler og en mængde hovedtøjer og ekstra udstyr. Herinde hænger de forlængede skavler til forløberne i tidsspændet samt en masse ekstra med. Men planen er nu, at det her bliver kørt i hestetraileren sammen med de ekstra forskære stænger og gjort klar i dag, sådan at vi i morgen kun skal koncentrere os om at få gjort ponyerne klar. Nu er det den 21. december, klokken den er lige lidt over 8, og vi er lige blevet færdige med at lukke de store heste ud og en stald, og når jeg siger vi, så er det min datter Alberte og jeg. Vi er fuld gang med at gøre ponyer og klar til, at vi skal afsted her i løbet af formiddagen. Inden vi skal have dem læsset, så skal de lige ordnes og striles. Så vi kan lige hilse på nogle af ponyerne, der står herinde og spiser morgenhø. Den første, vi har stående her, det er Sigo. Det er jo ham, som vi sætter al vores lid til i dag. Han skal gå allerforrest i tidsspændet. Og det er ham, som lige meget hvad der sker, så skal han gøre det rigtige hele tiden. Så Sigo, så ved du det. Det skal han nok gøre. Det har han gjort alle de andre gange, vi har prøvet sådan noget her. Her har vi Mary. Hun er også lige midt i morgenkaffen. Og her har vi en hel flok. Alberte med Flemming og Flamme og Bastian. Det er meget nemt i dag. Vi skal have alle de ponyer med, vi har. Og resten af ponyerne, de er også i gang med deres morgenhø. Så står der rækker af ponyer, der skal med her. Carlson og Medikken, og længere nede der står Bastian og Flemming. Klar til afgang med sidste hold ponyer.
Så er vi fremme ved banen, hvor det hele skal foregå i dag. Det er en stor Island-ovalbane. Vi har fået sat vimpler op. Der er sat musik op. Her holder de vogne, vi skal køre med, eller nogle af de vogne, vi skal køre med. Der er en del af deltagerne, der kommer i dag, der har designvogne med. Men vi skal køre med vogne. De holder her. Der ligger hjelme og forklæder klar i dem. Der holder sådan en enkelt vogn heroppe. Der er sat forskær på det hele, så vi er klar om halvanden times tid. De øvrige deltagere er nu ved at ankomme og læsse heste af og vogne og gøre klar og spænde for i alle deres firspand. Og i løbet af den næste halve times tid, så er alle firspand spændt for, og vi mødes nede på ovalbanen, hvor vi gør klar til at skal ud og køre vores fælles firspandstur. Det er helt vildt fedt, at det lykkedes os at samle hele 6 firspand. De fleste af firspandene er sammensatte firspand, hvor forskellige kuske er gået sammen med de heste, de nu har, da der ikke er ret mange af vores kuske, der deltager i dag, der har et firspand selv. Vi var så heldige, at Ditte Byskov kom forbi med sit kamera og tog en masse fine billeder og video, og det er hendes videoer, jeg har brugt her til at vise jer lidt af den stemning, der var i forbindelse med, at vi gjorde klar til alle firspandene. Og her kan vi se, at vi nu er klar til at trille ud på firspandstur med 6 firspand. Det første firspand blev kørt af Mathilde, det næste er Alberte. Her kommer Agnes. Her kommer så Søren. Så er det Vivian, som faktisk kører med sit helt eget firspand. Og til sidst er det Sanne, der også har et sammensat firspand. Efter en vellykket firspandstur, så blev alle firspandene spændt fra, og vi begyndte så at gøre klar til at lave tispandsforsøget. Det gjorde vi på den måde, at alle deltagerne hjalp til med at få det hele til at klappe. Jeg sidder på vognen, og de ponyer, der skal bruges i tispandet, de er simpelthen aftalt på forhånd, og det er tegnet op. Og de faste hjælpere, der kender ponyerne, ved, hvor de skal stå. Så står der en hjælper ved hver pony, og så er der 3 af de faste hjælpere, det er Mathilde, Agnes og Alberte, der lægger liner på. Og så er der 2 hjælpere, det er Niels Erhardt og Henrik, der samler stænger og forskær, således at det hele bliver spændt for som aftalt. Og så er der jo ikke andet at gøre til sidst, end at begynde at køre. De første på omgang, de gik lige med lidt justering, der havde vi nogle stop undervejs, så vi fik alle linerne justeret ind på plads. Det endte med, at vi kørte nogle rigtig fine runder med tispandet på ovalbanen. Dagen sluttede af med varm kakao og kringle og æbleskiver inde i stuen, så alle kunne få varmen igen. Tusind tak til alle, der var med